Vi tog fat i Mindrise, fordi vores organisation voksede, og derfor havde vi brug for en teamleder. I samme ombæring havde vi også brug for at få en fælles identitet og kultur i virksomheden. Jeg hedder Karim, og jeg admdir i CKK. Det, som vi beskæftiger os med, det er at lave rammebetingelserne til en professionel bygherre. Jeg oplevede, at Mindrise insisterede på at forstå, hvordan vi var, og hvad vores kultur var. Så tog vi med ind i vores udvikling. De hjalp os med at få formuleret vores værdier. Vi havde nogle samtaler inden, og så havde vi så en workshop, hvor vi fik defineret vores kultur i grupper, og så bagefter sammen. Og det var overraskende, hvor enige vi var. Det var, at vi ligesom fik italesat, hvad er de værdier, vi nu har valgt sammen med jer. Det vi aftalte sammen med Mindrise og medarbejderne, det var jo, at vi havde de her 3 kerneværdier. Vi skal være transparente over for vores kunder. Vi er en meget tværfaglig organisation, og vi skal tilpasse os kundernes behov. Det har givet os et større sammenhold og klarhed for, hvem vi er. Det, at Mindrise har været med til at skabe vores værdier, har også gjort, at de medarbejdere, der bliver rekrutteret ind, de har de værdier med, når de kommer ind der. Nu har jeg været ansat i 3/4 år, og jeg synes, at det levede op til de forventninger, som blev stillet ud, da jeg blev kontaktet. Og i den rekrutteringsproces, vi var igennem, så på den måde var der en god overgang. Fra I startede til I sluttede, men man blev holdt i hånden hele vejen igennem, og I var meget nærværende og gode til at bringe alle mulige forskellige spil.